Skolebørnene fik en opgave. Tegn din far, sådan som han ville se ud, hvis han var et dyr. Her er 3. klassens resultat. Jeg tegnede min stedfar, som hedder Michael, som en tyr, fordi jeg synes, han er rigtig stærk. Og så synes jeg også, det er fordi, han ikke... fordi han er automekaniker, det jeg vil sige. Og så... også fordi jeg ikke kan tegne andre dyr. Jeg har tegnet min far som en ørn, fordi at jeg synes, han passer godt til en ørn. Og så har jeg givet ham en klaphat, fordi han er glad for fodbold. Jeg lavede min far som en tiger, fordi at han siger, at jeg skal spise mit kød til aftensmad, men så kan jeg ikke lide det, og så siger han, det behøver det ikke alligevel. Og så fordi han er meget kvik. Min far han løber, fordi han er stor, og så har han store hugtænder, og så kan han løbe hurtigt. Så løber han hver dag. Jeg tegnede min far som en næsehorn, fordi han godt kan lide sol, og han er da stærk, og han godt kan løbe stærkt. Jeg har tegnet min far som en brilleslange, fordi han har briller. Jeg synes, han har sådan et rimelig aflangt hoved, og så tænkte jeg på en skildpadde, og så synes jeg, det ville ligne. Jeg tænkte på det, fordi vi har haft det ind på et tidspunkt. Jeg tegnede min far som en abe, fordi at menneskerne stammer fra aberne, så synes jeg bare, han skulle tegne dem sådan. Jeg har tegnet en løve, fordi at min far, han kan godt lide kød, og så er han længe oppe. Og så også fordi han altid bestemmer. Altså, når han er sur, så kan han godt lide at brølle højt.